Og vi er live. God aften og velkommen til Bevæg dig for livet kano og kajaks webinar om, hvordan man kommer i gang med SUP. Til at hjælpe os igennem aftenens program har vi to SUP-instruktører, Line og Liselotte, som vil præsentere sig selv lidt nærmere om lidt. Vi er live ved Lejre Vig, og vejret er heldigvis med os, så vi satser på, at det bliver super inspirerende. Vi har brug for, at der er god mødedisciplin, og det vil sige, at man slukker for sin mikrofon, så der ikke er noget baggrundsstøj. Det er meget vigtigt for at få det bedste ud af webinaret. Det vil være muligt at stille spørgsmål ud i chatten, og vi skal nok besvare dem så godt vi kan, både løbende, men vi bliver også hængende undervejs, når webinaret er slut, og så sørger vi for at besvare dem, vi ikke har fået besvaret live. Oppe i jeres højre hjørne, der er mulighed for at indstille jeres skærm, så for at den står på speaker-indstilling, så I kan se, hvad instruktørerne de viser og fortæller jer. Jeg gør opmærksom på, at webinaret det bliver optaget, sådan at man har mulighed for at se det igen, hvis man ikke fik det hele med i første omgang. Velkommen til. Hej, og velkommen til i dag med helt fantastisk vejr, og vi har fundet et sted, hvor der næsten ikke er noget vind heller. Hvilket gør det lidt dejligt at komme ud på så. Jeg hedder Line. Og jeg hedder Liselotte. Og vi vil fortælle en lille smule om, hvad det er, vi har lidt brug for, hvis vi gerne vil ud og padle på standard paddling for første gang. Jeg starter ud med at fortælle lidt om beklædning. Og nu tager jeg lige den her af. Jeg har taget en hel våddragt på, som er den her 4 mm. Og den er rigtig rar at have på, så hvis vi ryger vandet, så kan vi stadigvæk holde varmen. Liselotte har taget en vindjakke på, og så indenunder, der har hun en, sådan en slags neopren trøje, og så har hun faktisk, kan du lige løfte om en gang? Så har hun faktisk det, der hedder en long johns neopren dragt indenunder, så der er ingen ærmer på. Så der er sådan flere muligheder, hvordan man kan kombinere sit tøj her på vandet. Men neopren er altså rigtig godt, hvis det er, at vi skulle ryge vandet, så kan vi bedre holde varmen. Ja. Hue er også altid godt, hvis det er lidt koldere, eller en kasket, hvis der er meget sol. Så vil jeg fortælle en lille smule omkring boardsene, dem vi står på. Dem vi har herovre er dem, vi kalder all-round boards. Rimelig stabile, ikke alt for lange, og det er typisk sådan nogle boards, som vi gerne vil starte på. Det første her, det er et oppusteligt board. De to andre, der ligger lige herovre ved siden af, det er det, vi kalder hardboards. Det oppustelige har den fordel, at man kan tage al luften ud af den, så kan man pakke den ned i en taske og smide den på ryggen, hvis ikke man har en bil, eller man ikke kan opbevare det nogen steder derhjemme. Hardboard har den fordel, at det ligger bedre på vandet, det glider bedre på vandet og mindre vindpåvirkeligt i forhold til de oppuslige. Så hvis man har en plads til et hardboard eller et sted, man kan lægge det, eller en bil, man kan lægge det op på, så er hardboard at foretrække. Men har man ingen plads, så er oppuslige jo helt fantastisk, for du bare kan smide det på ryggen. Ja. Det var vores boards, næsten. På boardet, hvis jeg lige løfter det op en gang, så kan I se, at der ligger et håndtag der. Det kan vi bruge til at bære vores board med. Sådan her. Og så har vi bag på boardet her, der har vi sat en finne på. Og den hjælper os til at blive mere retningsstabil. Hernede hvor finden det er, det kalder vi halen, så det er bagenden. Og så har vi heroppe foran, der har vi fronten, og det er vores næse. Så det er den vej, det skal vende, når vi skal padle fremad. Så finden er bagude, og næsen fremad. Kort fortalt. Ja, Liselotte.
Jamen, jeg vil så gerne fortælle lidt om padlen, som vi har med. Og padlen, den kan vi kan få den i rigtig mange forskellige materialer. Aluminium, glasfiber og carbon. Og carbon er jo selvfølgelig det dyreste, og måske ikke det, man behøver at gå ud og investere i lige med det samme. Men et godt råd vil være at lige putte lidt flere penge i padlen, måske i forhold til bordet, fordi det vil give en rigtig god oplevelse at have en lidt lettere padel. Det er trods alt vores motor, vores padel, så en lettere motor gør også, at vi bruger mindre benzin undervejs. Når vi får fat i sådan en padel, så skal vi selvfølgelig have den indstillet i den rigtige højde. Og på siden af padlen, der har vi en knap, vi kan trykke ind, og så kan vi indstille den i forskellige længder. Og sådan en padel, den skal være cirka sådan en 10 cm penge længere end mig selv. Og det kan være, at man lige sætter sin hånd herop på toppen af hovedet. Og så på den måde kan man få målt sin padel ud. Det kan være, at man har en marker med. Det er jo altså det bedste at tage ud flere sammen. Så kan det være, at markeren lige kan sige, at det er en rigtig fin længde. Så kan man se på bladet, at når jeg holder min padel her ned, så skråner padlen lidt den ene retning. Og når jeg holder om håndtaget heroppe foroven, jamen så skal bladet ligesom pege lidt væk fra mig. Det vil sige, sådan her, så har jeg vendt min padel rigtigt, altså bladet peger lidt væk fra mig. Vores håndtag heroppe er også formet, så vi har et rigtig godt greb. Og der vil jeg også kunne mærke, om jeg holder rigtigt på padlen, fordi min hånd den kan ligesom glide ligesom langsomt fint op om padlen her, og så har jeg et rigtig godt greb, når jeg får bukket min hånd ned over håndtaget. Ja, ja. Indskyder lige med materialerne. Ja. Så padel kan du få i blandt andet aluminium, du kan få dem i glasfiber, og så kan du få dem i carbon. Nogle gange kan materialerne også være blandet. Det man kan sige, som Liselotte også siger, det er egentlig vægten på vores padel, at det er klart, jo tungere padlen er, jamen jo flere kræfter skal vi bruge i vores krop for at få den her igennem vandet. Så aluminium er det lidt tungere materiale, så har vi glasfiber, og så har vi carbon, som er det letteste af de her materialer. Hvilket gør det lidt nemmere, vil jeg sige, men det kommer til at glide bedre igennem vandet, og vi kommer ikke til at bruge alt for mange kræfter på at hive padlen igennem vandet. Og en ting mere, det er jo faktisk, at den her, det her tryksystem, det er rigtig fint, at når man har været ude, så kan man skille den ad. Man kan eventuelt også lige skylle den en gang, for hvis man er ude et sted med meget saltvand, og det får lov til at ligge og størkne herinde i røret, så på et tidspunkt, så kan man altså ikke skille den ad. Så skyld materialet, efter du har været på vandet. Yes. Det tror jeg var det. Så går jeg videre over til vores board, og en lille smule sikkerhed. Vi har det en snor, en leash. Sådan en her. Så har vi sådan en her over os. Dem bruger vi til at sætte på vores bræt. Tager jeg lige den her først. Så den her sidder så nede i bagenden, altså nede ved halen, lige over finnen. Den sætter jeg på brættet her. Lige om lidt. Så tager jeg den anden ende og sætter ned på mit ben. Sådan der. Nu hænger jeg sammen med mit board, hvilket betyder, skulle jeg ryge, eller når jeg ryger af brættet, så forsvinder brættet ikke fra mig. Så det skal vi have på altid. Brættet er også lidt jeres redning derude, at man kan komme tilbage til det, komme op på det, og så padle videre, inden at det pludselig forsvinder væk fra en. Jeg viste lige her to leashes. Så jeg har den her, som er en coil leash. Så har jeg den her, som er en lang leash.
Det er at foretrække, når vi er på fladt vand, og så bruge en køjlelease, for den bliver op på brættet, hvorimod den her, den vil komme til at slæbe efter dig. Efter brættet, og kan risikere at samle tang op, eller hvis der skulle være en lille pind, der stikker op dernede, så vil du kunne blive fanget af det og egentlig faktisk blive hivet af brættet. Det sker selvfølgelig ikke andet, end du rører i vandet. Men en køjlelease er helt klart at foretrække til, til fladt vand. Ja, mm. Så er vi nået til... Så bliver vi lidt i det her med sikkerhed. Ja. For vi har også... Så vi bruger også svømmevesten, når vi er ude på bordet. Vi har faktisk forskellige muligheder. Vi kan bruge en helt almindelig standard svømmevest, som Line lige vil tage på. Og der findes selvfølgelig også en hel masse forskellige modeller. Og det er den her, det er Lines. Og det, der egentlig er vigtigt, det er, at man får spændt den godt ind, så den sidder til kroppen. For hvis... eller når Line ryger i vandet, og hun ikke har fået den spændt godt nok ind, jamen så kan den risikere, at den ryger lidt op om næsen, og det er egentlig ikke så rart. Så lige at man får spændt de her remme, der er i siden af vesten. Ja, så har vi også en oppuslig vest, som er sådan en bæltetaske. Og som jeg kan have rundt om maven. Og meget simpel egentlig. Den spænder jeg bare her rundt om maven. Hvor er det, den er? Den var der. Og hvis jeg skulle få brug for, hvis jeg falder i vandet, og jeg har brug for at få en, det her samme effekt som... den her svømmevest, som Line har på, jamen så trækker jeg i den her snor, og så vil der folde sig en oppuslig vest. Det er lidt alle dem, som vi kender fra flyet af. At man trækker i snoren her, jamen så puster den sig op, og så har jeg mulighed for at tage den på, når jeg ligger nede i vandet. Så det er først, når jeg ligger nede i vandet, eller når jeg er i, hvor jeg føler, at nu har jeg brug for at have noget, der kan holde mig oppe, at jeg trækker i denne her snor, og så får jeg den her oppuslige vest, der ligger nede i vandet, som jeg så kan tage over mig. Der er også nogle af dem, der er udformet som mere som en badering, som man kan ligge og holde fast i. Det er lidt forskelligt. Men den her, den giver jo enormt god bevægelighed, og er selvfølgelig også rar at have på om sommeren, når det er, vi har dejlige plusgrader op omkring de 25 grader. Så ja, jeg tror, det var det ja. Med vesten. Og så kan man sige, med de her to typer veste, altså hvis man bevæger sig ud om vinteren eller efterår og tidlig forår, hvor stadigvæk vandtemperaturen er nede, så kan det altså være at foretrække en vest, som sidder på dig, når du er vandet og får det er koldt og skal ligge og bakse med eventuelt sådan en her. Så den her har du allerede på, den hjælper dig, og du kan komme op på bordet og komme videre og få varmen igen. Så får jeg lige i min øresnegl, at jeg skulle nævne bordsene igen. Der var lidt valarm eller noget. Igen her, det jeg fortalte før, det er, at de boards, vi kigger på her, det er det, vi kalder all-round boards. Det vil sige, at hvis man er nybegynder, så er det nemmere at starte på de her boards. De ligger godt på vandet. De tipper ikke bare sådan lige rundt med en. Så har vi lidt forskellige materialer med de her boards. Det første, jeg har her, det er et oppuslig board. Så har vi to hardboards herovre. Man kan sige, fordelen ved hardboards er, at de er stivere. Det betyder, at de vil glide lettere igennem vandet og reagere hurtigere. Så har vi de oppuslige. Fordelen ved dem er jo, at de kan pakkes fuldstændig sammen og smides ned i en rygsæk. Og så kan du have den på ryggen og cykle til vandet. Også nemmere at opbevare, hvis man bor i lejlighed og ikke har plads til et hardboard. Men hvis man har muligheden for pladsen, så vil jeg sige, at altså, vi vil anbefale hardboards, fordi det glider bedre igennem vandet. De er heller ikke lige så vindpåvirkelige. Hvis der er meget vind, så vil det oppusteligt være mere vindpåvirkeligt. Så ved jeg ikke, om vi fik hørt det med finner og sådan nogle ting. Gjorde vi det?
Yes. Nej. Mm. Hvad hedder det? Så vi har bordet her. Hvis vi tager det her, så har vi hernede bagi, der har vi bagenden, den kalder vi halen. Her op foran, der har vi næsen. Og så midt i, der har vi et håndtag, som vi kan bruge til at bære vores bord med. Håndtaget er også placeret midt på brættet, hvor man kan sige, at den bedste balance egentlig er, når vi er på helt fladt vand. Så har vi hernede, så jeg vender brættet om, så er der sat en finne på, som gør det nemmere for os at holde retningen. Så den hjælper os til at blive mere retningsstabile, når vi padler lige ud. Og den hernede, det var jo så til den lease, vi snakkede om før, som vi sætter på her, for at være fanget på vores board. Ja. Ja. Dejligt. Jeg tror også, vi skal lige fortælle lidt omkring igen det her med, hvad hedder det, våddragterne. Der var også lige noget med noget. Det var også noget der? Ja, der var også noget der. Så vi fortæller lidt om våddragterne igen. Så Line har en helkrops våddragt på i 4 mm, og der findes jo selvfølgelig forskellige tykkelser, helt op til 6 mm, så man vil bruge mere, når det er koldt, når det er vinter. Men nu begynder vi trods alt snart at gå mod varmere tider, så Line har en 4 mm på i dag. Hvad hedder det? Jeg selv har en long john på, det vil sige, at den er uden ærmer, men jeg har så for... Vi viser det lige igen, ikke? Så der er faktisk ikke ærmer på den her, men så har de brugt, og hun har uld indenunder også, hvilket giver ekstra varme. Og så har vi en form for neopren ovenpå igen, og en vindjakke. Ja. Og det er jo egentlig bare en helt almindelig regnjakke, jeg har på, som giver mig noget beskyttelse for vinden. Og hvis jeg kommer ud i en regnby, jamen, så giver det også noget beskyttelse, så jeg ikke bliver alt for våd og alt for våd og kold. Så noget vindtæt udenover er altid en god idé, og det behøver ikke det kan at være noget fancy. Det kan sagtens være en helt almindelig regnjakke. Ja. Og så nævnte vi faktisk heller ikke sko. Vi har sko på, så vi ikke får kolde tæer. Ja. Neoprensko. Jo, vi har en, der har spurgt ind på chatten, om ulden den ikke bliver våd, når vi rører vandet. Og det gør den, men det gode ved uld, det er, at det har sådan en egenskab, at selvom det er blot vådt, og hvis vi så har noget vindtæt ud over, så vil uld stadig generere varme og er med til at holde os varme. Så ulden giver faktisk også noget ekstra varme, også selvom den er våd. Uld er fantastisk. Så i hvert fald, at man undgår bomulden, som bare vil suge vand og aflede varme fra kroppen. Så uld er helt klart at foretrække, men syntetiske materialer kan også godt bruges. Men ingen bomuld. Ingen bomuld? Nej. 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 Og så spørger jeg lige bekendt, om et hardboard er mere stabilt end et ISO, altså et. Der blev spurgt, om et hardboard er mere stabilt end et oppusligt. Man kan vel sige både ja og nej. Man kan sige, at et hardboard ligger på vandet, og det begynder ikke at bule. Et oppusligt, alt efter hvad for en kvalitet man køber, kan godt virke mere levende på vandet, så vil måske godt kunne føles mindre stabilt. Så det betyder, at hvis man skal investere i et hardboard, må man ikke købe det for billigt, fordi så ender vi med, i stedet for at have et bræt, vi får til at ligge på vandet sådan her, så ender brættet med at stå sådan der. Lidt ligesom sådan en banan. Og så bliver det mere end et badedyr, end det bliver et bræt, vi gerne vil fremad på. Ja. Og det er fordi oppuslige, ikke? Jo, fordi det var det oppuslige, ja. Så man kan sige, ja, at et hardboard nok vil opleves mere stabilt. Ja. Mm. Ja. Ja. Hvad nåede vi til? Jamen, vi nåede til at snakke. Vi var jo i gang med sikkerheden i forhold til det her med vest. Det, der også er en rigtig god idé, det er at have et vandtæt cover til mobiltelefonen.
Så har vi både mobile pay med, så vi kan købe en is, når vi er ude, men helt klart også for sikkerheden at kunne ringe, hvis man måske har aftalt, at man var hjemme på et vist tidspunkt, og man lige bliver lidt forsinket. Ringe, hvis man er blæst inde i en havn og egentlig gerne vil hentes. Men der er noget sikkerhed her. Det kan også være, at man møder nogle andre, som har brug for hjælp, og man kan ringe efter hjælp. Så en mobiltelefon i et vandtæt cover er en rigtig god idé. Så kan man også have en dry bag, en vandtæt pose, hvor man kan have en ekstra varm trøje med, en ekstra hue, eller ja, man kan jo også have sin madpakke med, men lige have lige det ekstra. Og den kan ligge herude under vores elastikker på borden. Så ligger den rigtig fint der, og så kan vi tage den frem i pausen og lige tage den ekstra trøje på, eller madpakken, eller hvad vi nu har hernede. Ja. Ja. Tror du det? Jeg tror, det var... Det var sådan lidt omkring bord, tøj, padlen og lidt lille smule sikkerhed, ja. Så nu vil vi gerne først vise på land her, hvordan vi vil prøve at komme op ude på brættet her lige om lidt. Nu viser vi det først på land. Så vi tager den her og vender den vej. Så Liselotte starter med at tage sin lis på, fordi nu vil vi gerne ud på vandet. Så står Liselotte lige om lidt ude i vandet, og nu vil hun gerne op på sit bræt. Og det vi snakker om før med hensyn til håndtaget, det er der omkring her, når der er helt fladt vand, den bedste balance er. Så Liselotte vil komme nu her ned på knæ. Og så har hun håndtaget imellem sig, imellem sine ben. Ikke rejst op endnu. Håndtaget skal lidt længere frem. Der er. Så ligger Liselotte sin paddel foran sig, som I kan se der. Så hun har lidt støtte og er klar til at bruge den, når hun kommer op. Og så rejser Liselotte sig lige så stille op. Med en cirka hofte bredt imellem benene. Og så lige så snart Liselotte kommer op, sætter hun paddlen i vandet, for det giver os et støttepunkt. Plus, at hun er bøjet lidt i benene. Så når vi står på brættet for at modtage det element, vi er på, som altid bevæger sig, så tager vi bedst imod det, hvis vi er bøjet i benene. Hvis jeg er helt stiv i benene, så kan jeg ikke tage imod de bevægelser, der kommer ned fra vandet. Så vi har det meget bedre her. Og så padler vi. Ja. Og en ting faktisk, ja. Jeg glemte lidt at fortælle omkring med padlen. Ja. Når vi padler fremad, så er det selvfølgelig hele padlen, der skal ned i vandet. Så det er ikke kun, at vandet går hertil, men at vandet går helt hertil. Så vi har hele padlen under. Man bladet. Har købt bladet. Ja, bladet. Bladet på padlen skal helt ned i vandet. Vi har købt hele bladet, har vi købt, så vi kan lige så godt bruge det. Ja. Så helt ned i vandet med det. Ja? Ja. Og på samme måde, når jeg så kommer i land, jamen så, eller nærmer mig land, så er det faktisk også rigtig fint at gå ned på knæ igen. Og så kan jeg hoppe af borte. Ja. Så nu vil Liselotte. Mm? Ja, kommer du med nogle spørgsmål? Ja, det er helt klart noget for dig, Henrik. Det gælder om at finde det rigtige board, og det, der har nok bæreevne til dig. Så klart, du kan det. Igen det, vi snakkede om før, I spurgte, om det ene board var mere kan man sige, så livligt eller ustabilt end det andet. Altså, der tror jeg, at jeg vil foretrække et hardboard, men den skal så passe til dig. Og der er det bedste at gå ind i en vandsport, surf, kajakbutik, som sælger subboards. Gå ind og snak med dem og finde ud af, hvad for en opdrift det board, du kunne være interesseret i, har, så du får det rigtige. Ja? Og så har vi et barn, hvis man har et barn med på borden, skal man så også have lys på?
Jeg vil sige, altså nej, det vil jeg ikke synes, barnet skal have. Barnet skal selvfølgelig have en redningsvest på. Man kan sige, hvis barnet ikke kan svømme, skal de have en redningsvest på. Den med de gode gamle med kraven. Mm. Hvis det er et barn, der svømmer godt, jamen så er det en svømmevest på. Jeg tænker, at hvis man har to leases på, begge ryger i vandet, så bliver der for meget snor. Det vigtigste er, at bordet sidder fast på den, der padler, så vi har bordet. Så kan man også, hvis barnet ryger i vandet, jo, så kan du koncentrere dig om dit barn, fordi bordet, det har du jo. Så jeg vil sige nej. Mm. Ja, det er det også. Ja. Ja, helt sikkert. Og så er der en, der gerne vil høre, om det er nødvendigt med en våddragt forår og sommer? Forår og sommer? Altså man kan jo sige, foråret er jo altså sådan lidt lumsk, fordi vi kan godt i maj måned have 20 grader, men vandtemperaturen, i hvert fald i starten af maj, kan sagtens være omkring de 10 grader. Og det, ja, så bliver vi hurtigt underafkølet, hvis vi skulle komme til at ligge længere tid i vandet. Så jeg vil i hvert fald sige, at til foråret er det en rigtig, rigtig god idé at have neopren på. Ja. Der vil jeg helt klart anbefale neopren. Og så kan det jo så være i sommerperioden, at jamen, der kan det måske være en trekvart neopren, og i den langt tyndere materiale. Man kan få et ned til sådan 1-2 millimeter, som man kan have på. Man kan også nøjes med at have et par shorts på, og så måske en langærmet t-shirt eller kortærmet t-shirt i noget neopren også. Så der er rigtig mange muligheder for at sammensætte noget tøj. Men i hvert fald i foråret vil jeg sige neopren. Så det man kan sige, det er, at vi klæder os efter vandtemperaturen. Også selvom vi står og har det varmt, fordi solen bærer ned på os. Fordi hvis vandtemperaturen er nede, så det er det, der afkøler os, når vi ryger i vandet. Og har du det for varmt, så kan du bare hoppe i vandet og køle af og kravle op på de brætte igen. Så går det godt. Ja. Ja. Så får man også øvet det, ikke? Det gør man også. Ja. Mm. Ja. Så kommer der et meget snedigt spørgsmål. Åh nej. Der er en, som spørger, hvor man opbevarer alt sit tasken til bordet og pumper alt det der, mens man er på vandet. Ja, det er jo, det er jo altså faktisk meget interessant. Ja, altså hvis man er på cykel med det oppuslige og har en taske, jamen altså man kan jo godt eventuelt tage det på, fordi tasken, som bordet bliver opbevaret i, gør jo ikke noget, den bliver våd, så der kan man jo godt putte ud på under elastikkerne. Måske er det lidt besværligt også at have pumpen med, så må man, cyklen, ikke? Altså der tænker jeg, det er, Men altså tasken kan man jo, man kan også godt putte, jeg tænker ikke, pumpen tager skade af at få lidt vand, så den kan man putte ned i tasken, og så putte den på bordet. Det vil jeg gøre. Ja. Og har man en bil, så putter man ind i bilen, og så har man jo sin drybag med, og kan putte bilnøglen dernede. Ja. Altså man kan jo sige, det er jo klart, at er man et sted, hvor man er bange for, at tingene bliver hugget, så bliver man jo nødt til at tage det med sig. Men som du lige har sagt, så tager det med på bordet, hvis det er. Ja? Og nu har jeg unmuted mig, så nu stiller jeg spørgsmålene, så alle kan høre. I sidste del i den her omgang, kan man opbevare sit bord til luften til den? Ja. Man kan godt opbevare sit board med luft i til dagen efter, men når man er færdig ude på vandet og stiller det, så tager man lige en lille smule luft ud af det. For luften, den kan jo udvide sig og skrumpe ind igen, alt efter temperaturerne. Så for at der ikke sker noget med brættet, hvis luften skulle udvide sig, så tager man lige lidt luft ud af det. Og så inden man går på vandet næste dag igen, så pumper man det lige. Og så har man også varmet op. Til padleturen. Ja. Yes. Ja. Ja? Er der vi fortsætter lidt, så tager vi lidt flere spørgsmål. Ja, så går vi på vandet. Yes. Liselotte går på vandet og vil vise os, hvordan vi kommer på vandet. Her hvor vi går på vandet nu, der er der en lille smule lavvandet. Så det vi gerne er opmærksom på, når vi går ud, det er jo vores finne, som vi har bagpå. Den vil vi ikke have rammer bunden. Så Liselotte kommer til at gå ud, så finden ikke rammer bunden, så hun kan komme op. Nu bliver det spændende. Og så er faktisk lidt også lige nu snakker om nu her, når vi bærer bordet. Det her med den her finde her, at vi bærer sådan, så vi har finden foran os. Så kan jeg holde øje med den, at jeg ikke kommer til at banke den ind i et eller andet. Og jeg kommer heller ikke til at lige at,
ja, og beskadige den, så jeg mangler den, når jeg er derude. Så jeg kan, en god idé er simpelthen at bære. Bære bordet, så vi har finden foran, så vi kan holde øje med den. Yes. Yes. Jeg går lige slot ud på vandet. Tjekker, at finden ikke rammer bunden. Og lige lidt dybt der. Sætter sig op på brættet. Har igen håndtaget lige imellem sine ben. Så rejser hun sig op. Sætter paddlen i vandet med det samme. Så har hun den bedste balance. Og inden, det ser pisse godt ud, Liselotte. Og inden, jeg også hopper ud til Liselotte, og vi faktisk padler en tur, så har vi her i hele det her team, der sidder her og bag ved os, lige på rådet, som vi egentlig gerne får ligesom at opsummere det hele. Så det vi ligesom gerne vil fortælle, det er, brug altid vest. Og brug altid din lease, altså snoren, vi har på brættet. Medbring telefon i et vandtæt etui, så hvis du har brug for det, så kan du ringe efter hjælp. Eventuelt faktisk også fortæl nogen, at du går på vandet, og hvor du tager hen, og hvornår du regner med at være hjemme igen. Det bedste kan man sige, specielt når man er nybegynder, det er at padle sammen med nogen. Det er også sjovere, og så kan I hjælpe hinanden, hvis der er noget. Og så er det næste, det er også at lære at padle. Altså lær alle de her ting. Få styr på de her sikkerhedsting. Og det er en rigtig, rigtig god idé at tage et kursus og lære de her grundting. Så lærer man også lidt om padleteknik, og så bliver det endnu sjovere at padle. Så har vi det med vind. Padle altid i pålandsvind, så du ikke bliver skubbet væk fra kysten. Så tjek vejrudsigten, inden du går ud. Og så brug din sunde fornuft og kend dine egne begrænsninger. Så tror jeg, at vi vil padle en tur. Tak for i aften. Vi ses på tærten.